tror, den kan køre 18 i timen. Så vil jeg gerne prøve. Han har egentlig nogenlunde styr på formen hurtigt, det har du også. Og jeg vil gerne prøve. Og til den ikke kan køre. Ja, men den er egentlig, altså... Okay, Anton. Det var ikke lige planen, det der skete lige før. Tror du ikke lige til, at skal have lov til at prøve? Det er lige fanden. Det var nemt. Han kan da få sådan en der cykel i skole med. Jamen, jeg skal nok lægge det ud på nettet, så du kan gå ind på Kalles Film. Okay, mor, du skal også. Nej, jeg skal ikke prøve. Jeg skal ikke. Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal ikke komme vel på.